Kunne godt. Mega flot. Hun ser godt ud. Hun ser da sød ud. Gad godt at skrive med hende. Helt klart fuckable. Er han til drenge? Spørger selvfølgelig for en ven. Lækker mok. Mums, siger vi bare med Lisa Ludvigsen. Du er en luder, Jens. Han ser ud til at være lidt dirty. XD. Ser sød ud. Det er ok. Din ven ser sød ud. Hun ser pæn ud. Hot, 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 hot. Hun ser pæn ud. Hun har en kæreste. Derfor ser hun pæn ud alligevel. Han er en heldig en. Er det the D, hun søger? Du er en luder, Jens.